nu får jeg sgu op til den. Så bare den her cykel. Det er ikke min. Så er den cykel lige over til. Så er det faktisk her, så skal vi begynde at gøre det på den måde, vi godt vil have det. Ja. Så skal vi finde ud af, hvordan vi gerne vil have det, og så skifter vi det efter det, der vi skal vælge. Jeg tror, det er lavet. Ja, så står han derovre. Okay, nu går jeg over nakken. Jeg tager min sikkerhedshue på, så min ører ikke bliver våde. Ja, vi kommer og giver noget bank. Jeg skulle lige have min taske af. Bare film over dem, okay? Prøv at se, hvad de laver. Kig på de idioter og se, når jeg rammer dem. De tror ikke, de kan ramme mig. Ja, vi er ikke bange. Bare du rammer kameramanden, for han filmer jer, når I skal dø. I look incredible. Ja. You are a fucking asshole. Ah, du er dårlig til at ramme den. Lille svin. Lille iraker. Du kan bare ikke fange os. Du kan ikke fange os. Jeg er ramt. Han kommer! Ice på fejlen. Oh yeah! Kommer der nogle små børn. Kommer på kælderen med tøj på. Ja, Uller. Ja. Ah, hvis du kunne ruslænder. Og dine spansker. Yeah, I am from Spain. Jeg er fra Rusland. I'm from Spain. Det kameramanden færre. Filmer mig igen. Tag min hår. Filmen. Så kameramanden. Ruslænder tager sin hår på. Jeg får bare den lille. Giv mig min russiske hue. Jeg har bare fået Rusland! She's coming. She's coming. She's coming. God damn, motherfucker! I'm still up here. Mor, unge! Skal jeg lige redde dig? Jeg redder dig, fordi
Rusland er større. Der er ingen, der skal overfalde dig! Jeg redder din Kom nu op, din stop. Bare stop videoen. Vi har